I den her uge overlever jeg en af de sværeste uger, jeg nogensinde har været igennem. For jeg skal nemlig leve, sove, træne og spise som filmstjerner i de næste 7 dage. Og hver eneste dag bliver sværere end den tidligere. Det her er tosset, og jeg fortryder det mere og mere for hver dag, der går. Nogle af dagene er mega fede, og nogle af dagene er lige ved at give op. Dag er Ryan Reynolds, altså Deadpool, så det er helt klart, det bliver kun værre herfra. Men klokken er 6 lige nu, og jeg skal have et glas vand. Så skal vi have lavet morgenmad med det samme, fordi at jeg skal nå at spise det, og så skal vi op og træne 7:30. Nogle æg og avocado og havregrød. Lad os få det smagt. Der er lidt længere tid om at lave det, end han nok er. Jeg tror heller ikke selv, han laver det. Så der er lidt en fordel. Super lækkert. Jeg er ikke super favorit af havregrød. Man går lige. Så jeg ved ikke jeg vil sidde lidt fast. Lad os se, om vi kan gå. Mega fed træning. Faktisk en ret fed måde at starte dagen på, synes jeg. Så skal vi til at lave vores smoothie. Så har vi bær. Nu skal vi lige passe på, at vi ikke spilder ud over det hele. Så er jeg lidt for hurtigt. Og noget proteinpulver. Lad os se, om vi kan... Perfekt. Vi spildte slet ikke. Ja, men det er typisk mig. Der var den rigtige. Der. Jeg føler slet ikke, den kan komme ned i den her. Jeg har taget den forkerte kop. Det var super smart. Lad os putte det hele her i. Og så har vi den i den rigtige. Og så hælder vi lige mælk op fra resten. Sådan der. Og så blender vi. Og er vores proteinshake smoothie done, og vi skal til at på arbejde. Så jeg skynder mig lige at få drukket den her, men lad os lige prøve at smage den. Og den er faktisk ret god. Og vi har gjort rent efter os selv, efter at vi spildte over det hele. Så har vi altså fået lavet noget frokost. Noget grøntsager med kylling og ris. En masse forskellige grøntsager. Noget broccoli og blomkål og gulerod. Og en flaske vand. Ja, indtil videre synes jeg, det går meget fint. Jeg synes, at jeg har lidt mere energi, end jeg plejer. Jeg ved ikke, om det er maden, eller at jeg fik trænet så tidligt. Men jeg tror, at det går drastisk nedad senere på aftenen, fordi at jeg har ikke sovet til lige så længe, som jeg plejer. Men lad os prøve det. Super fint. Helt fint mad. Altså, det er lidt kedeligt i forhold til, hvad man plejer at spise. Så er jeg færdig med aftensmaden. Der er noget laks og noget hvidkål og noget gulerod, blomkål, broccoli, lidt ligesom tidligere med nogle krydderier og en sød kartoffel. Lad os lige prøve det af og se, hvad det kan. Det er nogle okay måltider. Man kan godt se, at inden han skulle spille Deadpool, at han har skulle bygge noget muskelmasse op og komme i god form, fordi det er altså enormt sundt. Ej, hvor er det godt. Det er sjovt, fordi jeg synes, at man har spist næsten kun grønt og lidt kød i løbet af dagen. Og smager det altså også en del bedre. Og jeg ved ikke, om det er bare oppe i mit hoved, men det smager altså virkelig godt. Så er vi ved sidste måltiddag, inden vi skal i seng. Jeg skal faktisk i seng lige efter, ellers når vi ikke i seng til 10-tiden. Og det er noget skyr med nogle jordbær og blåbær og noget frugt. Så lidt protein og lidt sukker her til sidst på dagen. Jeg vil smutte i seng efter at spise. Lad os lige smage, om det kan noget. Virkelig godt. Mine ben er blevet lidt ømme, når jeg går rundt. Så jeg glæder mig ikke helt til i morgen, hvor jeg nok bliver endnu mere øm. I dag har egentlig været... Altså, jeg synes, min energi har været okay. Jeg vil nok ligge den på en 6'er eller sådan noget. Sværhedsgrad, jeg synes ikke, det er fordi i dag har været super svært. Så jeg tror, jeg vil sætte sværhedsgrad på en 4. Den sidste ting, hvor produktiv jeg har følt mig i dag, den tror jeg vil give en 5'er. Jeg synes ikke, det er fordi, at jeg har været... Altså, bare har været i mindsetet, hvor jeg har lavet alt-agtigt. Jeg synes stadig, jeg har haft lidt svært ved at koncentrere mig om nogle ting. Men den har helt klart været lidt bedre, end hvad den plejer at være. Og så gør vi det på den måde, at sværhedsgraden den bliver trukket fra. Så det er 11 minus de 4, så det er 7 i alt. Så 7 til dag 1. Så er det i dag, hvor vi skal leve som Spider-Man Tom Holland. Det bliver altså mega fedt. Klokken er altså 5:06. Det fede ved Tom Holland er, at han er lidt mere som mig, så han spiser egentlig ikke rigtig morgenmad, før efter han har trænet. Så det jeg faktisk er nu, det er, at han tager lige nogle nødder, lidt bær, og så et glas vand, og så skal vi faktisk direkte op og træne. Så har jeg taget et glas vand.
har en omgang nødder. Jo, og en banan. Ella står også tidligt oppe i dag, så hun er også oppe. Hej, så er det. Skal du sige hej? Challengen er ikke så svær for hende, for hun står tidligt op normalt. 5-6 tiden hver dag. Okay, jeg ved heller ikke, hvordan vi kommer ned herfra. Men jeg tror, vi tager den her ned. Upsi. Tom Holland, han har sit Spider-Man-program, som vi skal prøve, som er, at man tager, måske helt næste helt præcis, man tager en pull-up, 2 dips, 3 push-ups, altså armbøjer, 4 mavebøjer og 5 squats. Ja, det er runde 1. Så skal vi så gange det med 2 til næste runde. Så næste runde hedder 2 pull-ups, 4 dips, 6 push-ups, 8 sit-ups, altså mavebøjninger og armbøjer, og 10 squats. Det skal man gøre 10 gange. Jeg kan knap nok tage et par pull-ups, fordi jeg er i min dårligste form, jeg nok nogensinde har været. Men vi skal prøve at se, om vi kan nå alle 10, fordi så sidste runde er 10 pull-ups, 20 dips, 30 armbøjninger, 40 mavebøjninger og 50 squats. Det lyder umuligt, men jeg må prøve. Vi har nu gennemført træningen. Det var helt vildt hårdt. Første runde, som I også kan se, der tænkte jeg, okay, det er okay andet end pull-upsene. De var lidt svære, synes jeg. Så jeg endte med at tage en elastik på, så jeg kunne gennemføre så mange som muligt. Men altså, da man kom til de højere runder, for eksempel armbøjninger, da jeg kom til, jeg tror det var 8. runde, min krop kunne ikke mere. Altså, jeg tog et par, og så, altså, jeg kunne næsten ikke strække armene. Jeg gav den alt, hvad jeg havde, men jeg kunne ikke mere. Squatsene var den eneste, jeg gennemførte, selvom jeg havde ondt i benene fra i går. Dips, da jeg kom til 6. runde, havde jeg taget jeg med efter 4 runder at tage den ned på en bænk i stedet, og min krop kunne heller ikke mere. Altså de sidrede bare ud. Pull-ups tror jeg det var 7. runde med elastik endda, og det kommer fra en, der førhen har kunne tage muscle-ups, men jeg er bare så ude i form, og det er så demotiverende. Men det er derfor, det er rigtig fedt, at der er så mange af jer derude, der ser med, fordi det giver en lidt motivation til at gøre det alligevel, fordi jeg jo nok ikke kommer op, hvis vi ikke var i gang med en video, hvis jeg skal være bundærlig. Så det er rigtig, rigtig godt, og det er også derfor, mit mål i år er at blive sund igen. Jeg har spillet tennis på rigtig højt niveau og har dyrket motion hver eneste dag. Og så er jeg blevet far, hvor jeg ikke har dyrket lige så meget motion. Og ja, så jeg skal i gang igen. Og det her, det var lidt et wake-up call, fordi hvor var jeg svag? Altså, det var ikke svag, fordi jeg var der, hvor jeg kunne mere, end jeg havde regnet med, men jeg havde kunne tage alle dem her førhen. Og det er der, vi skal tilbage til. Målet er, at det her, det skal gennemføres på et tidspunkt. Og der kommer en short på et tidspunkt, hvor det her er gennemført. For det skal jeg kunne på et tidspunkt. Så det er et af mine mål for i år. Så er vi kommet hjem og skal have morgenmad. Mathilde har været så sød at lave det, fordi at vi er virkelig, virkelig travlt. Æg og jordbær, og jeg har allerede lige taget en bid af jordbær. Og avocado toast og et glas vand. Lad os se, hvor godt det er. Avocado toast. Jeg elsker avocado. Ej, hvor er det godt. Og æg. Ej, hvor lækkert. Og jordbær. Virkelig, virkelig god jordbær. Nej, hvor lækkert. Virkelig god morgenmad. Og virkelig det har været en rigtig god træning i morges. Altså jeg synes faktisk, den var virkelig fed. Og en god morgenmad indtil videre er mit energiniveau heroppe. Altså jeg synes virkelig, vi har meget energi i forhold til, hvad jeg plejer på det her tidspunkt. Jeg ved ikke, om det var, fordi vi stod så tidligt op, at det ikke rigtig er tidligt på dagen mere. Men det var i hvert fald rigtig, rigtig rart at have så meget energi på det her tidspunkt. Tom Holland, han plejer at spise hos sin bror her til frokost, som er vores næste måltid. Min bror, han er 12 år, så han er ikke professionel kok, ligesom Tom Hollands bror. Til gengæld så skal jeg hjem til min mormor, så jeg tænker, at vi spiser der til frokost. Så det er egentlig det næste måltid, I kommer til at se. Så lad os springe direkte dertil, og så skal vi til at have frokost. Jeg har fået noget kylling med kartoffel og hvidkål, og så har jeg mit glas vand. Så lad os prøve at smage, hvordan det er. Virkelig god frokost med noget protein og en masse grønt og så nogle kartofler og nogle kulhydrater. Virkelig godt. Energien, jeg synes stadig, jeg har rigtig meget energi. Det er virkelig positivt i forhold til, hvad jeg normalt har, og også positivt i forhold til i går. Så synes jeg altså, at energiniveauet har været højere i dag. Men det bliver spændende at se, hvordan hen på aftenen, fordi jeg har været tidligere op i dag, om jeg er meget trættere, når vi når hen til aftensmad tidspunkt, eller om det er nogenlunde det samme. Det glæder mig til at se. Så er det altså snacktid, og det er noget skyr med nogle jordbær og nogle blåbær. Mega lækkert. Og så tager jeg et glas vand lige om lidt. Så det er egentlig det, vi skal have nu. Så det, jeg prøver lige at få smagt.
Mega lækkert. Ja, men jeg skynder mig lige at få det her ned, og så sidder jeg faktisk lige og skal til arbejde. Jeg har fået lavet aftensmad, så det er noget ris med noget kylling og nogle grøntsager og diverse andet. Virkelig meget kylling, vi ender med at spise de her 7 dage, tror jeg. Det er hovedproteinen for stort set alle dem, vi har valgt. Undtagen den ene faktisk, som spiser rigtig meget vegetarisk/vegansk, eller undgår lidt kød. Han er vist ikke veganer, og når han spiser kød, så er det så kylling. I dag, der var vi Spider-Man, eller Tom Holland, og det var en oplevelse, synes jeg. Jeg blev overrasket over, hvor dårlig form jeg kom i, og jeg blev overrasket over, hvor meget energi jeg fik i morges af at tage op og lave så intensiv en træning. Det var faktisk en oplevelse i sig selv, synes jeg. Mit energiniveau har holdt ind til 7-tiden. Der synes jeg, den er dalet lidt. Men det var også klart, at jeg har været op klokken 5, så jeg skal snart til at i seng. Klokken er, lad os lige se, jeg fik lidt sen aftensmad, men den er 20:30, så jeg skal i seng om cirka en time. Så jeg vil spise min aftensmad, så lad os lige smage den sammen. Ja, det er altså vildt lækkert. Lidt krydderier på, og så er man altså good to go, selvom det egentlig er så normale råvarer. Virkelig lækkert. Jeg synes faktisk, energiniveauet, altså det er dalet her til sidst, så jeg kan ikke give det en 10. Men jeg synes 8 ud af 10, det har virkelig været godt. Så det får en 8 ud af 10, og min produktivitet, jeg har ikke arbejdet lige så meget, som jeg plejer i dag, og det var egentlig, fordi jeg havde en aftale i dag, og skulle hjem og besøge min mormor, som jeg også så tidligere, når jeg spiser hos. Så produktivitet har nok ligget på omkring 7, for når jeg så har arbejdet, så synes jeg virkelig også, jeg har fået ordnet meget. Så det vil faktisk sige, at det eneste, vi mangler, er sværhedsgrad. Og jeg kunne ikke fuldføre træning i morges. Så det er jo klart, jeg kan ikke sige, at det her er en 3-2'er. Men at komme op klokken 5, synes jeg faktisk ikke var det aller værste. Maden har været nem, fordi han, udover så mange andre, så er hans mad ikke lige så striks. Altså han spiste hos sin bror og diverse. Så det har været lidt nemmere med maden, fordi der ikke helt har været samme regler. Jeg har kunne vælge lidt mere frit, hvad man puttede i. Så det har været rart. Så jeg tror, jeg vil give sværhedsgrad. Sværhedsgrad er nok en 5'er. Så en 5'er i sværhedsgrad, fordi at det er egentlig træningen, der hiver den derop, fordi resten var egentlig okay. Så det vil sige, alt har vi fået 8 plus 7, det er 15, minus 5, så i dag score ligger på en 10. Så jeg tror faktisk, at Tom Holland ligger i toppen lige nu, og jeg er meget spændt på, om der er nogen, der kommer til at overhælde hans placering. Det bliver kun værre herfra. Så er det en ny dag, og klokken er 5:02. I dag skal vi leve som Kevin Hart. Og det er jo ret sjovt, for jeg hedder også Kevin. Det eneste, han starter med, er et glas vand, og så skal vi op og træne med det samme. Så altså, det bliver lidt hårdere, fordi jeg har intet base i maven, når jeg tager op og træner. Ingen nødder, ingen noget som helst. Det er bare vandtræning. Okay, i dag var ikke så vildt, men det var fordi, jeg tror ikke Kevin Hart er oven på snoen der og sådan noget, så vi var bare lave i dag, fordi Kevin Hart er vist ikke så høj. Ikke fordi jeg er super høj selv, men ja, det blev en dårlig kaboom i dag, men ellers må Kevin Hart lige lære et eller andet supertrick med at lave backflip op ad en væg eller sådan noget, så det er det, vi skal prøve næste gang. I dag er Kevin Harts træning, og det bliver rigtig sjovt, så vi skal ud og starte med noget dødløft, som er en af mine favoritøvelser, eller det var det, inden jeg stoppede med at træne og blev far. Så er vi kommet hjem fra træning og skal have morgenmad. Virkelig god træning i dag. Dødløft klarede jeg meget bedre, end jeg regnede med. Det var, og så kørte vi noget bænkpres og noget, nogle forskellige øvelser. Men dødløften var jeg vildt imponeret, fordi at jeg havde egentlig regnet med, at jeg var røget ned til at kun at kunne løfte omkring de 100 kilo. Og jeg tog alligevel 100 kilo og følte, den var sådan okay. Jeg kunne ikke tage den første gang, eller jeg kunne tage den første gang, men så tabte jeg den på andet, fordi jeg holdt sådan her. Så jeg skiftede grebet over, og så kunne jeg sagtens tage den 2 gange. Og så tænkte jeg, okay, vi bomber den op til 110 og ser lige, hvor mange gange vi kunne tage den. Og så havde jeg stadig 4 gange i mig, så jeg synes var ret imponerende, efter jeg har kørt 5 sæt. Så det var jeg positivt overrasket over. Til gengæld så Kevin Hart, han spiser næsten vegan. Så til morgenmad, der har vi fået en proteinsmoothie med noget proteinpulver, og så noget havregryn med mandeldrik og blåbær. Og så skal jeg lige skynde mig, fordi jeg skal på arbejde lige om lidt. Det er okay. Det er sikkert vildt lækkert. Så har vi fået arbejdet en del og skal faktisk næsten til at hjem af og have frokost. Produktiviteten synes jeg har været rigtig god, men jeg har fået lagt en ny YouTube-video op, så det har jeg fået gjort, og jeg har fået skrevet til en masse af vores B2B-kunder og fået ordnet en masse i firmaet. Så skal vi til at have frokost, og til frokost der har vi en vand, noget Beyond Meat kød og broccoli, og så kommer der søde kartoffel lige om lidt. Den er i gang med at koge over. Den var ikke helt færdig, og jeg vil helst gerne spise det her, mens det er varmt, fordi jeg tror, det er max ulækkert. Så vi prøver
prøver lige af. Det er en af de mere kedelige måltider, vi har prøvet, tror jeg. Broccoli er okay. Der er ikke noget brød broccoli, men det er meget standard. Og kød. Det er ikke så meget mig. Det er ikke super lækker, synes jeg. Det er okay en burger, tror jeg kunne forestille mig, men sådan rent det her. Ikke noget, der imponerer mig. Jeg tror, madmæssigt bliver i dag den værste. Så er vi på sidste måltid i dag, som er salat med brun ris og broccoli. Ja, det er sådan blød. Ikke specielt lækkert. Ej, det er okay, men lad os prøve det. Ja, altså, der er bare ikke noget. Altså, der er ikke noget, der tiltrækker mig ved den her ret. Det er virkelig, virkelig kedeligt. Det er brun ris, broccoli og salat. Altså, der er ingenting, der gør den her god. De første 3 dage her er lavet meget ud fra interviews, og hvad de har sagt i interviews, de spiser, og lidt af deres workouts og diverse. Hvor de næste, der er mange af dem, der faktisk har lavet en video, hvad de laver på en hel dag. Så det er meget nemmere for os at være konkrete og sige, det er rent faktisk det her, de laver, og ikke behøve at tyde det ud fra forskellige interviews. Sidste måltid er en håndfuld nødder. Jeg tænker lige på dem. Lækkert. Vi skal til at seng. Jeg er mega træt. Jeg synes ikke, energiniveauet har været lige så højt. Men waiting for dagen er... Jeg tror, jeg vil give 7 energi, for jeg har stadig haft meget energi. 6 i produktivitet. Jeg synes ikke, jeg har været lige så produktiv som de andre dage. Og så sværhedsgrad tror jeg giver også en 6'er. Så det er en samlet score på 7. Så jeg ved ikke lige, hvor han ligger i forhold til de andre, der glæder mig til at se. Men i morgen, det bliver en af de vildeste dage til 1 til videre. Så er det ny dag, og i dag er Michael B. Jordan. Altså ham fra Creed. Ja, eller kommer lige med sin Iron Man handsker. I dag skal vi leve som Michael B. Jordan. Jeg har allerede været i bad, fordi at, jeg vil gerne lige være i bad, inden jeg tog en ny tøj på. Det er det, han starter dagen med. Og så skal vi faktisk op og træne. Det største problematik med Michael B. Jordan er, at jeg skal drikke 5,5 liter vand i dag. Til gengæld så skal vi også træne 2 eller 3 gange, husker jeg det som. Og vi skal meditere her til morgen. Og så skal vi spise 6 måltider. Det er jo helt skørt at spise så meget. Men det bliver spændende. I dag er selvfølgelig meditation, fordi vi skal til at meditere her med det samme. Så jeg tænker bare, at vi sætter os i 10 minutter og lige får slappet af og få tænkt og reflekteret, inden vi træner her. Og så giver vi den bare gas, fordi at Michael B. Jordan, han kan godt lide at træne korte sessions, men at det bare går hurtigt. Så vi har 45 minutter træning flere gange i dag, men 45 minutter her til at starte, så det kommer til at køre stærkt, men vi er også hurtigt videre igen. Så jeg får lige mediteret lidt. Så er vi kommet hjem fra træning, og en god træning i dag. Jeg kunne godt lide den varede så kort, men at man stadig fik lavet så meget. Vi kørte, ligesom Michael B. Jordan gør, så kørte vi rotationer, så det var, du lavede 3 øvelser ad gangen, og så blev du bare ved. Det var faktisk rigtig sjovt at prøve. Men jeg har kun fået drukket 1,5 liter vand indtil videre, og vi skal drikke 5,5 liter, så jeg får travlt, så jeg drikker også noget vand nu. Og så til morgenmad, der spiser han æggevidder, 6 styks og et helt æg. Det smager helt fint. Ikke noget at råbe hurra for, men det smager okay. Og så havregrød. Der havregrød med syltetøj. Han er helt vild med syltetøj, Michael B. Jordan. Jeg ved ikke, hvad det er med ham og syltetøj, men det er altså noget, han spiser med rigtig mange måltider. Især når han ikke er på sin træningsplan. Vi kører så hans træningsplan i dag. Altså ret lækker. Og jeg kan godt forstå, hvorfor han godt kan lide syltetøj. Syltetøj smager helt vanvittigt godt. Så er vi i fitness igen, og vi skal til at træne boksning. Så det begynder vi med. Jeg tror faktisk, at de havde en boksepude heroppe. Der ligner det altså ikke, de har. Så lige nu der træner jeg bare shadowboxing. Jeg har ikke prøvet at bokse særlig mange gange, så det er lidt bare træning lige nu. Men jeg skal træne det cirka 30 minutter. Og så er vi egentlig færdige med den her træning. Og så den sidste træning for i dag, det er noget meditation og yoga. Så det er ikke så slemt, det er i aften. Men jeg mangler altså en del måltider. Så jeg skal snart hjem og få spist en masse. Og lige nu har jeg drukket 2,5 liter vand, så jeg mangler stadig 3 liter vand. Så jeg skal snart til at hjem af. Jeg har lige 25 minutters træning tilbage. Og så smutter jeg afsted. Så er vi nået til måltid nummer 2, og det er en proteinshake og en omgang havregryn igen. Mega lækker. Ja, havregryn bliver kedeligere for hver gang jeg spiser det, synes jeg. Jeg tror, jeg skal have havregryn 3 gange i dag, så det bliver spændende. Proteinshake. Det smager til det gengæld sindssygt. Mega lækkert. Så er vi nået til frokost, og der skal vi have ground kalkun, altså hakket kalkunkød, ris og spars.
Til gengæld så er vi oppe på 3,5 liter vand nu. Eller 3 liter og 4 deciliter. Fordi den ene var en kop vand på 4 deciliter. Så vi mangler kun 2 liter vand. Til gengæld så har jeg skulle tisse så mange gange i dag, at det er helt vanvittigt. Altså jeg har brugt vildt meget af dagen på toilettet. Så jeg glæder mig til, at det er slut. Og så glæder jeg mig til at skulle sove. Fordi han skal sove kl. 22. Nej, kl. 12 tror jeg han sover. Alt efter 12 om aftenen. Så er vi altså på anden portion mad, som er ris og ground turkey igen. Uden grøntsager den her gang, så det er meget rart. Ja, jeg vil lige smage på det. Jeg har jo smagt det en gang før, men super godt. Og god ris. Det er lidt kedeligt det samme hver gang, synes jeg. Altså, jeg mindst lige ændret lidt i det. Men senere skal vi jo tage kylling, og så mangler vi nogle snackmåltider. Men det her det er 4 måltider ud af 6, så vi mangler et snack, og så en sen aftensmad. Så er klokken ved at blive mange, og jeg mangler 2 måltider og 1 liter vand. Så cirka 4 mere af det her kopper. Klokken er altså lige nu 23:52. Michael B. Jordan, han går ikke i seng før kl. 12, siger han, og ofte over 12. Så jeg skulle være en del længere op, end jeg plejer. Drikke 5,5 liter vand har været ubehageligt. Altså, jeg har ondt i maven lige nu. Og så skal vi have vores 3. omgang havregryn. Altså, hvem spiser 3 omgang havregryn? Altså, det skulle da forklare. Og når vi har spist det her, så mangler jeg stadig en ret. Altså, jeg mangler stadig den sidste aftensmad. 5,5 liter vand, 2 proteinshake. Der er væske i alle mine havregryn. Det giver absolut ingen mening. Men jeg glæder mig til i dag er slut. Den har nok været den værste, eller hårdeste, tror jeg vil sige, for det har ikke været den værste dag. Hårdeste af dagene indtil videre. Smag på havregryn. Jeg er klar. Min mave gør ondt. Altså vand og proteinshake. Jeg vil få spist og drukket færdig. Og så ses vi i morgen. Nej, det gør vi ikke. Vi ses til... Ej, der er stadig et måltid. Altså, vi ses til næste måltid. Så er vi på sidste måltid for dagen. Og jeg glæder mig til at komme i seng. Jeg er begyndt at have det lidt halvskidt. Jeg tror, det er fordi, jeg har været så længe oppe. Men jeg ser, om vi lige kan få vist måltid. Det er en omgang ris, en kylling og noget broccoli. Så, mega lækkert. Og det sidste glas vand, så vi ramt 5,5 liter. Og jeg har ondt i maven. Broccoli. Det var fint. Is. Og sygt. Rating for dagen. I dag sværhedsgrad vil jeg give en 8. 8. Der har været for meget at skulle drikke. Der har været for meget at skulle spise. Vi har trænet mange flere gange. Altså i stedet for bare at træne en. Det har bare været alle de andre dage gang 10. Altså den har været slem i dag. Og energi. Jeg har haft 5, tror jeg. 6 nok. Altså jeg har haft okay med energi faktisk. Og produktivitet 4. Jeg føler at det der med at man har skulle nå så meget i dag, som har været ud over mit arbejde, og fuldstændig smadret mit produktivitet med alt andet. Så jeg vil sige 10, og så minus de 8 der. Så i dag får en 2. Det er helt klart den nederste. Det tror jeg i hvert fald. Så er det en ny dag, og i dag skal vi leve som Chris Hemsworth, a.k.a. Thor. Og det er dag 5 i dag, så vi mangler altså kun 3. Men han starter faktisk med at træne. Kaboom! Okay, jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle i dag, men det blev en Thor-hammer, fordi vi er Thor i dag jo. Lad os hoppe til hans træning med det samme, fordi der er meget larm herinde, og jeg vil gerne i gang. Mine is mashed potatoes, flowers like glacier, pretty like great chasing. I've become complacent. Look to new operations. My God, it feels amazing. Så er vi blevet færdige med træningen. Det var altså virkelig en god træningsdag. Jeg prøvede at gå efter en PR i dødløft, eller det var det ikke, men en PR for efter jeg begyndte at træne igen, fordi at jeg har dødløftet 160, tror jeg mit højeste er nogensinde. Da jeg vejede cirka 20 kilo mindre, end jeg vejer nu. 20-25 kilo mindre. Men en PR for min nye vægt, fordi at så jeg gik efter 130 kilo, og det synes jeg faktisk gik fint. Altså vi fik gjort det, så det er jeg lidt stolt over. Og så resten af træningen var bare super fed. Altså jeg havde virkelig meget energi til træning. Det var virkelig rart. Men nu skal vi altså til at have noget morgenmad. Og det er nogle blåbær og noget græs yoghurt med noget honning på. Så lad os prøve at smage det. Altså en af de bedre måltider. Mega lækker. Så er vi nået til det næste måltid, og min lillebror er her også kommet. Hej. Ja, næste måltid, det er noget ris og kylling. Mega lækkert. Og vi sidder lige oppe i vores kontor lige nu. Men lad os prøve at smage det. Virkelig godt ud, synes jeg. Det er lidt kedeligt ud. Men altså okay. Det begynder altså at være nemmere og nemmere for hver dag at spise de her ting, som jeg normalt vil synes var lidt kedeligt. Mere lækker måltid faktisk. Så er det snackmåltid for i dag, og der tager Thor en protein. Tak. Jeg har taget en med cookies and cream.
Lækkert. Og beef jerky. Mr. Beast approved. Det har jeg aldrig set på dem her før. Altså, det er bare de normale, man kan få. Jack Links. Men så har Mr. Beast simpelthen lige tænkt, at han skulle approve dem. Jeg forstår ikke, hvorfor de har haft behov for. Men man kan få dem i normal. Okay, det er bare tørret kød. Så er vi altså nået til aftensmaden, og det er noget asparges og en masse bøf og kartofler. Det er maden til aften. Masser af protein. Kan vi lige prøve? Virkelig god bøf. God asparges. Nu mangler det bare kartoflerne. Altså god aftensmad. Man savner lidt sovs, men ja, det er også okay uden. Så er vi nået til sidste måltid for dagen, og det har faktisk været en helt vildt fed dag i dag, synes jeg. Altså, det er noget græs yoghurt igen med nogle blåbær, og så har vi en proteinshake og så noget beef jerky. Tager vi også. Altså, jeg tror ikke, at vi spiser nok beef jerky sidste gang, nemlig fordi det var en lille pose, og jeg tror, han spiser en stor pose. Så vi spiser den anden lille pose, vi også har, så det burde blive til det samme. Så det er det, jeg skal spise nu. Så jeg tænker, at vi starter med at prøve den græske yoghurt. Virkelig god. Og også beef jerky den her gang med teriyaki-smag. Bare tørret kød. Den er lidt hårdere tyk faktisk end den første. Og det er spøjs. Den smager okay. Den her, det er altså en af mine favorit proteinshakes med strawberry flavor. Og så er den laktosefri, så jeg får ikke ondt i maven bagefter. Det er altid en fordel. Jeg vil få spist det færdigt og drukket den her færdig. Men imens så kan vi lige snakke om, hvordan dagen er gået. Altså i dag har vi jo... Min træning var virkelig positiv. Jeg synes, det gik rigtig godt. Og generelt i dag synes jeg bare, at det har været... jeg har været frisk, og det har bare været en fed dag at prøve. Så det har været sjovt. Ja, sværhedsgrad på 3. Altså jeg synes faktisk, det har været en nem dag, der bare har kørt. Der har ikke rigtig været noget, jeg synes var decideret svært. Til gengæld så energi tror jeg vil give en 8. Og produktivitet vil jeg nok give også en 8 faktisk. Så jeg tror faktisk, at Thor han tager førstepladsen med 16 minus 3, så 13 i score. Mega fed dag. Så er vi på dag 6, som er The Rock. Og det her det er forfærdeligt, men jeg er så træt. Jeg har lige været op på toilettet og lige fået taget noget tøj på, og klokken er 3:39. Nu skal jeg op på løbebånd som det første. Problemet er bare, at fitnesscenteret har ikke åbent. Så til gengæld så spiser jeg en stor morgenmad, så jeg tænker, at vi lige bytter rundt på de to, og så spiser vi morgenmaden her med det samme, og så hopper vi op i fitnesscenteret. De åbner først klokken 5. Så har jeg fået lavet morgenmad til 2 faktisk. Utrolig lang tid, men han spiser også meget. Et glas vand, så har vi vores kop kaffe. Jeg er ikke så glad for kaffe. Det er altså ikke så lækkert. Og vores tallerken. Og ikke nok med det, at det ligner, hvad man spiser til aftensmad, plus lidt, så har jeg selvfølgelig også en skål. Ja, det er super lækkert. Vi får i hvert fald rigeligt med kalorier her til morgen. Start med havregrynen, der har vi prøvet så mange gange efterhånden. Det er okay. Vandmelon til gengæld. Banan. Rigtig fint. Prøv æg med løg. Og så et normalt spejlæg. Og bøf viser bøf til morgenmad. Det er lidt sjovt. Det er lækkert. Jeg er færdig med at træne. Ja, det var en ordentlig træning i dag. Det var faktisk rigtig rart. Mine ben er dog allerede vanvittigt ømme på de sidste par dage, så de ryster lige nu. Altså, det føles som om, det er svært at forklare, men de ryster helt vildt. Men det var virkelig en rar træning i dag. Da jeg kom derop, var jeg faktisk overrasket over, hvor mange mennesker, der var deroppe ved 6-tiden. Det var virkelig imponerende. Ikke fordi der var fyldt, men der var der nogen. Mega sejt. Men hele den her challenge har egentlig været sådan lidt opvægtende for mig, tror jeg. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver sådan lidt følsom her til sidst i challengen over, hvor meget det egentlig gør at stå tydeligt op og få spist sundt og få trænet for sådan en som mig, som har ADHD. Det er bedre end medicinering for mig, og jeg glemmer det virkelig, for jeg har været en, der har trænet hver eneste dag, spillet tennis hver dag, spist vegansk, ingen sukker, ingen raffineret sukker, intet, ingen junk food, noget som helst. Helt så sundt, som man overhovedet kan spise, har jeg spist i over 2 år, og jeg havde det absolut fantastisk. Og den sidste periode for mig har været en, hvor jeg har haft lidt svært ved at koncentrere mig, og
og der har været nogle forskellige skavanker, og det er et par år siden, at jeg stoppede med alt det her veganske, og ikke fordi jeg vil være veganer igen, for jeg vil gerne prøve at lære det her med ikke at skulle gøre alt fuldstændig perfekt, fordi det er der, hvor jeg fejler, at jeg altid går all in, og hvis jeg ikke gør det godt nok, så stopper jeg det, og det var umuligt, for du kunne ikke tage ud med venner, du kunne ikke, altså jeg havde ingen steder, hvor at jeg lå mig selv snyde, eller have cheat meals, eller noget som helst, det var så hårdt, men da jeg var i det, var det, altså jeg havde det så godt i kroppen, jeg havde så meget energi, jeg havde energi til at træne flere timer hver eneste dag, jeg spillede tennis over 30 timer om ugen nogle gange, altså det var helt vanvittigt, og jeg kan bare mærke, at min tilstedeværelse med mit barn, og med min kæreste, og hvordan jeg arbejder i mit firma, og hvordan min krop har det, det er noget helt andet, altså i de her 7 dage, og selvom det har været hårdt, så synes jeg faktisk, det har været så positivt de fleste af dagene, hvordan jeg har haft det her de sidste par dage, har været helt skørt. Jeg har virkelig haft det godt. Så jeg tror, at jeg skal have fundet nogle ting for hver af de her dage, som jeg synes har fungeret, og gøre det en del af min normale rutine. Fordi at jeg må ærligt indrømme, at nu er jeg på en sundhedsrejse. Jeg vil gerne blive sundere i år, og det er en del af, eller det håber jeg i hvert fald, fordi at jeg kommer til at lave en masse videoer, hvor at med forskellige challenges for at blive sundere. Virkelig inspirerende, hvordan det her går fra mig. Altså jeg glæder mig så meget, så meget til ugen om, fordi det har været hårdt, men det bliver også lidt så modigt, fordi at så er det lige pludselig mig, der står igen og skal stå op tidligt og gå i seng tidligt og tage mig sammen til at spise sundt og ikke lige tage på McDonald's og ikke lige så det er mig, der står med ansvaret. Det har egentlig været så rart at lidt bare skulle det, fordi at, altså min krop har det, altså jeg forstår slet ikke, hvordan jeg har haft så meget energi, når jeg vågner der om morgenen. Det er selvfølgelig svært at komme op, men når jeg først er oppe, så er det ligesom om mit energi bare siger, det er virkelig rart. Så er vi nået til frokost, eller hvad man nu kalder tredje måltid, tror jeg. Og Ella, hun har lige fundet slikpinden åbenbart. Er det din frokost? Ja. Lækkert. Det er noget... Oreos. Ja, du har... Og vingummier. Kylling med broccoli og gulerødder og blomkål og ris. Ja, jeg bare... Så det har vi spist en masse gange efterhånden. Enda taget kylling og ris. Rigtig fint. Og gulerødder. Smager du okay? Broccoli? Nej, jo, broccoli. Kylling. Kylling og ris er også bare noget basic mad, som man bare kan lige spise. Det er meget sundt. Ja, og du kan faktisk godt lide, når maden er sådan lidt kedelig. Ja, Så han har en fordel, fordi at da jeg sagde, at jeg skulle have kylling og ris til frokost, som jeg ikke har glædet mig til, så var Aiden lykkelig, fordi at, det lød bare som en god frokost. Ja, meget. Så der har du en fordel. Så er det snackmåltid, og det er altså noget skyr med noget granola ovenpå. Mega lækkert. Og en proteinbar. Og det er lidt forskelligt, hvad The Rock spiser til mad. Når han er til en af sine tunge shoots, så spiser han vist 6 rigtige måltider. Og når han bare er til sådan en lidt mindre, så spiser han vist lidt mindre rigtige måltider. Men stadig 6 måltider, så bliver det bare sådan lidt proteinbar og noget græs yoghurt og sådan nogle ting i stedet. For nogen. Og så stadig 3-4 store måltider, ikke? Så lad os prøve at smage det. Og der er lige en kat med. Det er Ella. Tak. Virkelig lækker. Jeg elsker koko. Lidt bounty-agtigt. Mega lækker. Og skyerne er altså også ret gode. Men generelt synes jeg, at måltiderne bliver bedre og bedre. Næste måltid er sent frokost. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Og der er en, der har en idé til, hvad man kan kalde det, når man spiser 6 måltider om dagen. Så det er jo ikke morgenmad, frokost, aftensmad og dessert. Så det er jo morgenmad, ekstra morgenmad, frokost, ekstra frokost, aftensmad, ekstra aftensmad. Så er det anden sidste måltid i dag. Måltid nummer 5. Der fik vi noget bøf og ris og grøntsager. Mega lækkert. Lad os prøve det af. Jeg har prøvet det her så mange gange efterhånden. Ikke bøf faktisk. Har jo selv været kylling. Lækkert. Så er vi nået til måltid 5 og 6. Ja, det er måltid 4, vi har slået sammen med måltid 6, fordi der er alligevel 2 snackmåltider. Det er noget havregryn, proteindrik og en omelet. Jeg tænker, at vi prøver at smage det, og så... lækkert. Så fyrt til at se. Den er så god, den her proteinshake. Det er helt vildt. Og igen, laktosefri. Vildt lækkert. Men altså, jeg har slet ikke haft lyst til noget sødt eller slik, fordi at jeg har været så mæt hele dagen. Og jeg kan godt forstå, hvorfor det er nemt for dem at lade være med at spise nogle ting. Der kan jo ikke være mere i maven. Altså, jeg tror, jeg giver mit sværhedsgraden en 7. Træningen var rigtig hård. Det var hårdt at skulle stå så tidligt op. Det har nok været det værste indtil videre, faktisk. Energiniveau har nok også ligget på en 7. Og så tror jeg, at produktiviteten i dag har ligget på en 7. Også 7. Så det giver 7 point til skalaen. Så
er det dag 7, som Mark Wahlberg i dag bliver lort kl. 39. Jeg skal op og præstere og noget tøj på, og så skal jeg op i fitness. I dag tror jeg bliver den værste af dem, så jeg er helt smadret. Kaboom! Vi skal slutte den sidste dag af med en kaboom. Og Mark Wahlberg er jo kendt for at træne, spise, så jeg blev nødt til at være en kaboom, mens vi stod og trænede. Men i dag er det Mark Wahlbergs træning. Det bliver super fedt. Og så skal vi faktisk hjem og spise 6 milliarder æg bagefter. Så det bliver også spændende at prøve. Jeg tror, jeg får det dårligt i dag. Så er vi nået til morgenmaden. Æg, laks, svinekotelet, frugt og bær, mandler, pistachienødder og scrambled egg. Og så har vi græs yoghurt og grøn juice. Sådan. Lad os prøve at smage det hele. Starter med noget æg. Jeg elsker scrambled egg. Lidt mandler. Mandler er okay. Pistachienødder er seriøst så lækker. Melon, røget laks. Jeg er rigtig godt i fisk. Nom. Og et æg, tager vi bare et helt. Og det er vores klassiske yoghurt med nogle jordbær og hembær og blåbær. Mere det og godt juice. Så er vi nået til anden måltid. Søde kartofler med kyllingbryst, kyllinglår, broccoli, blåbær og jordbær. Lad os prøve at smage det. Det er altså et ordentligt måltid her som nummer 2. Og vi starter med at prøve jordbær. Smager godt som altid. Blåbær. Og så er det broccoli. Kyllingbryst. Søde kartoffel. Det var jeg faktisk ikke så vild med til at starte med, men jeg synes faktisk, det smager okay i dag. Det er helt vildt lækkert. Ja, du vil gerne have noget skinnet, ikke? Ej, hvor lækkert. Vores vand. Hov, Ella. Ja, det er din tur lige om lidt. Så er vi på tredje måltid, og det her, det er altså lidt nemmere at overkomme. Kylling, røget laks og salat. Det burde være til at klare. Så lad os få smagt på det, og så... varmt. Godt nok varmt det der. Det smager fint. Og laks. Der er røget laks. Og salaten. Så er vi altså på sidste måltid på sidste dag. Vi er tæt på at være i mål. Klokken er altså også mange efterhånden. Bøf og grøntsager. Dejligt nemt. Godt måltid at slutte af på. Lad os få smagt det. Super lækker. Mega godt. Det har sgu været en spændende uge. Altså virkelig været hårdt. Men det er også gået op for mig, hvor meget jeg har lavet min egen krop komme ud af form. Og lidt jeg har taget mig selv. Sværhedsgrad er nok en 9. Det var helt forfærdeligt. Altså stå så tidligt op, træne, og så spise så meget mad hele dagen. Man giver ingen mening, hvordan han får det til at fungere. Det kan ikke så mit energi været dårligst i dag indtil videre. Nok give det en 5. Og produktivitet tror jeg også, jeg smider på en 5. Så Mark Wahlberg får 1 i score. Men kæmpe wake-up call for mig. Det har faktisk været en fantastisk måde at komme tilbage og træne i. Fantastisk rejse, og jeg er super glad for, at I har vel se med på den. Det har gjort det så meget federe. Og så håber jeg, I vil se mere af ham der Kevin. Om det er Kevin. Kevin,